Velkommen til Rosborg. Det er mit gamle gymnasie. Det er det sted, som jeg måske har haft allermest fravær fra, men stadigvæk formået at blive student. Altså, du slår mig faktisk som en, det tror jeg, seeren vil være enig i, at du slår mig faktisk som en rigtig klog fyr. Men det er du ikke, eller hvad? Jeg tror ikke, at intelligens nødvendigvis hænger sammen med ens fraværsprocent. Jeg elsker dig, men det er kun folk, der fik 0,2, der sagde det. Altså, Nej, seriøst. ja, men altså, jeg fik gode karakterer i nogle fag, og så var der noget, hvor jeg sådan, hvis ikke det ligesom interesserede mig. Altså, jeg spillede rigtig meget musik, og vidste, at det var det, jeg ville. Så efter gymnasiet tænkte jeg ikke, at jeg skulle bruge de her karakterer til noget. Så jeg tror, hvis jeg havde taget gymnasiet forfra og tænkt, jeg vil sindssygt gerne være læge, som min søskende er, for eksempel, og min mor er, så kan det være, at så havde jeg taget mig sammen. Men jeg tænkte jo hele tiden, det her det er noget, der skal overstås for at ligesom kunne komme i gang med min musikkarriere.